Janus Olsen, du fighter den 6. juni imod Michel Martinez. Er du klar til at Yes, fight? det er jeg. Det er jeg. Jeg glæder mig. Det bliver stort. Det bliver godt. Hvad er det lige, der sker i Benel MMA? Hvad er det lige, I forbereder jer på? I ligner nogen, der forbereder jer til krig alle sammen. Ja, det gør vi også, mand. Altså, det er... Ja, Ja, det er... Vi kommer for at gå i krig. Det bliver sindssygt. Altså, det tør jeg godt... Jeg tør godt ved på, at alle, der kommer fra Benel MMA, de står top-tunet helt klar, og vi har været forberedt på det her lang tid. Vi har vidst det i god tid, så ja, altså, du ved, alt kan jo ske lige så snart man træder i buret, men jeg har en mm, stærk fornemmelse af, at det bliver meget, meget overbevisende. helt sikkert. Hvordan er stemningen i gymmet lige nu, når I er så tæt på kamp? Den er god. Den er god. Folk, eller man har en formodning om, at den skulle være trykket og sådan noget, men det er den slet ikke. Vi er Mm. gode kammerater, og jeg synes, folk er gode til at tage højde for hinanden, og du ved, ja, vi skal jo det samme, og det ved alle mennesker, så ja, vi Mm. tager sgu godt af hinanden. Vi er godt sammentømmerhold. Hvordan er din rolle i det gym? Nu er du jo ved at være en ældre herre, en erfaren fighter, en af dem, der har flest kampe. Sådan. Hvordan er det for dig, når der er så kommet så mange dygtige prospects ind i klubben der? Jamen altså, det er fedt. Du ved, jeg føler, at jeg har den samme rolle, som jeg altid har haft. Du ved, og det er jo den, man ligesom, hvad kan man sige, giver sig selv, ikke? Du ved, jeg Mm. kommer for at lære, du ved, og at der er så mange gode prospects, det er jo bare godt for mig, fordi det betyder, at der er så mange, altså så høj kvalitet på modden hver dag, ikke? Mm. Så, så ja, jeg synes ikke, min rolle er på lige fod med alle de andre fighter. Og så er Mm. jeg jo så bare, hvad kan man sige, sådan set fra mit eget perspektiv heldig, at jeg måske jeg har mere erfaring, ikke? Mm. Hvad er dine tanker med den her kamp? Føler du, at du skal ind og lave et statement den 6.? Ja, ja, det gør jeg jo, men jeg ved, altså, jeg har jo nogle helt klare tanker for, hvad jeg gerne vil gøre, og de er aldrig Mm. nogensinde lykkes mig, så må ikke, ja, ja, jeg håber, jeg kan gå ind og så bare dominere fra start til slut, og uden at tage for mange dumme chancer, og uden at få for mange på hovedet selv og sådan noget, men ja, det har jeg jo sagt i 1000 år en sommer, ikke? Og det bliver det samme hver gang, Ja, så må ikke jeg bare gå ind og... du har også lige brug for nogen i dit hjørne til lige at holde adrenalin nede, ligesom Louis han siger. Ja, ja, helt klart. Det der med at tænde, det har aldrig været et problem. Det skulle straks være, når jeg skal slukke igen. Helt sikkert. Hvad tænker du om ham her, du skal møde? Har du studeret dine modstandere, og hvad er han for en? Ja, ja, jeg har set alt, der er på YouTube med ham, ikke? Mm. Og han er jo... Jeg vil kategorisere ham som striker i hvert fald. Han... Jeg ved ikke, om han er... Altså, jeg glæder mig til at mærke ham, fordi jeg ved ikke, om han ser sådan lidt akavet ud. Jeg synes ikke, det er Mm. så... Det er ikke så pænt, men han har alligevel slukket nogen, ikke? Og det, du ved... Jeg ved jo om nogen, Mm. hvor lidt der skal til for at blive slukket, så ja, jeg bliver jo nødt til at respektere det, men ja, jeg synes helt klart, jeg er bedre end ham alle steder, så der er ikke nogen steder, hvor jeg er bange for, at kampen den ender. Og det er jo fedt at gå i bur med det, ikke? Helt sikkert. Tror du, er der nogen welterweights i Danmark, der er mere well-rounded, end du er, og er sådan best all-round game i dansk MMA? Nej, nej, det tror Mm. jeg ikke. Der er masser af gode weltervægts i dansk MMA, men jeg tror ikke, der er nogen, der er lige så farlige på fødderne og på gulvet. Og det glæder du dig til at vise her den 6. juni. Tror du, han får sig en Ja, jeg overraskelse? gør så. Det ved jeg ikke. Jeg ved jo ikke, hvad han forventer. Altså, Mm. men jeg regner da helt sikkert med, at det bliver en rigtig dårlig aften for ham i hvert fald. Det har jeg arbejdet på længe nu, at det skal blive, så det Helt forventer sikkert. jeg Hvis også, det det bliver. går, helt sikkert. Hvis det går efter dit hoved, hvordan kommer kampen til at gå, hvis du sådan lige forestiller dig det i dit hoved? Jamen, vi kommer ind, vi klapper hænder, ja, alt ser pænt ud, indtil første gang rammer mig i hovedet, og så begynder musikken at spille, og så går lortet ned. Det, er jo- det, det er jo sådan, det plejer at være. Jeg er en sokker for at tage de der 50-50 chancer der, dem kan jeg rigtig godt lide. Øhm, så jeg håber, jeg kan skrue ned for det, og så skrue op for bare stadig, altså,
dominere. Det skal jo stadig være mig selv værdigt, ikke? Så det skal stadig være voldsomt, og han skal bløde, og han skal have det nederen. Men måske hvis man kunne gøre det under lidt mere kontrolleret forhold, så ville jeg i hvert fald have været et skridt bedre, end jeg var i min sidste kamp. Helt sikkert. Hvad tænker du, der skal ske efter den her kamp, hvis nu det går efter dit hoved? Skal du have en titel i Airtox Dominance? Ja, det ville da være fedt. Altså, det er ikke noget, jeg tænker over. Titler har aldrig rigtig betydet så meget for mig. Du ved, det er mig mod mig, ikke? Men altså, jo, helt sikkert, det går da den retning, og så er jeg 6-1 og har haft, kun gode kampe, ikke? Jeg synes, det ville da ikke være dumt at smide en titel efter. Jeg synes, i alle mine kampe, der stopper jeg min modstander tidligt, og ellers så bliver det en bangerkamp. Det er de to scenarier, der er, ikke? Så jo, det ville da være fedt at smide en titel efter det. Jeg regner med at skulle på i Randers igen den 29. august. Det er i hvert fald det mig og Mark, vi har aftalt. Så det bliver bare lige et par ugers pause, og så tilbage på modden. Ja, tak. Det lyder godt. Hvad har du ellers en masse fremtidsplaner? Sådan, føler du stadigvæk, at du er der, hvor du har tiden og har motivationen og gejsten til at gå hele vejen og gå til højere liga? Ja, for helvede. Ja. Ja, jeg går bare og venter på de ringer. Altså, jeg gad rigtig godt i Octagon. Dem har jeg været lugen på længe. Jeg synes, ja, også mig. Jeg synes, de promoverer stort, og hvad kan man sige, du ved, jeg synes, min fighting style passer rigtig godt i Octagon, synes jeg. Så jeg tror, jeg kunne berige dem med noget, og omvendt, ikke? Så de må da gerne ringe, altså. De ringer bare. Det vil jeg ikke have noget imod. Ja, de ringer bare, så det gad jeg rigtig godt. Octagon er helt klart mit næste mål, ikke? Ja. Og også noget, der sagtens kunne være et springbræt til UFC, hvis du gerne vil lære en tur. Helt klart. Helt klart. Ja. Helt klart. Jeg skal ind, og så skal jeg bare have nogle fucking fede kampe. Altså, du ved, det er målet med det her. Og så, jeg bliver ved til julen. Jeg bliver ved til julen falder af, og arbejde har jeg altid fået til at passe med træning, du ved, så det kommer ikke til at ændre sig. Så fremtidsplanerne er de samme, bare at være mere aktiv, ikke? Nu havde jeg lige en uddannelse, der kom i vejen her sidste år, men det er overstået nu, så nu er det bare... Så det jeg hørte dig sige, det er bare, at du skal bare have en masse flere kampe nu, holde dig mere aktiv, det er egentlig det eneste mål, er det samme. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Janus Olsen, tak fordi du ville være med, det var en fornøjelse. Ja, selv tak. Og du er jo min yndlingsfighter her i Danmark, og har altid været det, så kæmpe milepæl for mig at lige få lov til at interviewe dig. Jeg håber, det er okay for dig. Tak for det. Ja, jeg bliver generet, men det var fedt. Så glæder jeg mig til, at vi ses den 6. juni, og jeg glæder mig til at se State of Fight helt op ved buret den her gang. Ja, det bliver godt, mand.